Jeg skal til at sy halsen på min outdoor sweater sammen, fordi her, hvor jeg har lavet halsen, der er der sådan et hul her imellem. Så jeg har trådet min uldnål her med en matchende herretråd, som matcher farven på sweateren. Og det jeg så skal gøre nu, det er at få syet de her to sider sammen. Måden jeg gør det, det er at gå ind i de her små dutter på hver side, som der er opstået, fordi du har strikket de her kantmasker, hvor du har strikket ret på begge sider af pinden. Så jeg går ind i en dut løbende i hver side. Så jeg tager først den yderste kant, hvor man kan se, der ligger de her dupper. Og der går jeg ind i den første dup på den ene side. Den var der. Og det ser sådan her ud, når jeg går ind i den. Og så går jeg ind i duppen, første dup her på den anden side. Og trækker tråden igennem. Og jeg lader lige lidt tråd være tilbage. Så går jeg om på den modsatte side igen. Og går ind i den næste dup, som ligger der. Tager tråden igennem, så det ser sådan her ud. Og går om på den anden side. Og finder den næste dup, som ligger der. Og trækker tråden igennem. Og sådan fortsætter jeg hele vejen op. Det er ikke super afgørende, hvordan du får syet de her to sider sammen. Det vigtigste er, at du får syet dem sammen, og at du får syet dem sammen, inden du starter på det næste arbejde med at lave knapstolpen her. Kan du se, at jeg lige stille begynder at få det syet sammen, og jeg passer på med ikke at sy det alt for stramt sammen, men forholdsvis løst. Jeg skal nu i gang med venstre knapstolpe, den her over, og jeg skal starte med at samle masker op her, hvor jeg lavede lykkeopslag på bærestykket, som er det her stykke, vi har imellem de to knapstolper. Og her skal jeg starte i højre side og bevæge mig over mod venstre side. Nu er det lige en lille smule svært at se her på det her arbejde, fordi det er sort. Så jeg viser det lige her på en strikkeprøve. Hvis vi forestiller os det her, vi har lavet lykkeopslagene, så skal jeg samle maskerne op i mine retmasker, og det er de masker, der ligner små V'er lige under lykkeopslagene, som er den linje heroppe. Så lige under lykkeopslagene, der ligger der sådan nogle V'er her, og der skal jeg gå ind med min strikkepind i de her retmasker, som ligger henad her, lige under lykkeopslagene, altså den kant heroppe. Så jeg tager min strikkepind og går ind i et V, går ind i et V, så tager jeg det garn, jeg vil strikke knapstolpen i og snurre rundt om strikkepinden, og trækker garnet med ud. Sådan der. Så har jeg en maske på pinden, så skal jeg lave et lykkeopslag. Sådan der. Tager garnet om bagved igen. Går ind i den næste maske, så man kan se her, at jeg er gået ind i den maske her. Så skal jeg finde det næste V, som ligger lige der, hvor jeg skal tage strikkepinden ind igennem. Gå om og gribe fat i garnet. Træk garnet med ud. Lave et lykkeopslag, som jeg laver ved at sno garnet en enkelt gang. Sådan her, om sig selv. Sæt det på pinden. Sådan. Og sådan fortsætter jeg hele vejen hen på det her stykke, indtil jeg har samlet det antal masker op, som der står i opskriften. Jeg gør det også lige her på sweateren, så jeg starter yderst herover i højre side, der hvor jeg lavede mit første lykkeopslag. Tager garnet igennem. Snor garnet om pinden. Trækker masken med ud. Så laver jeg et lykkeopslag. Sætter lykken på pinden. Strammer til.
til. Gå ind og finder den næste maske her. Snor garnet om pinden. Trækker garnet med tilbage igennem. Laver et lykkeopslag. Sådan fortsætter jeg hele vejen hen, indtil jeg har lavet alle de lykkeopslag og samlet alle de masker op, som jeg skulle i min størrelse. Godt. Så nu har jeg samlet alle de masker op, jeg skulle. Jeg har samlet en maske mere op her i forlængelse, inden jeg har slået lykkeopslag op. Så jeg altså startet med at samle masker op. Så har jeg lavet et lykkeopslag, samlet masker op, lavet et lykkeopslag, samlet masker op hele vejen hen. Men til sidst afslutter jeg altså også med at samle en maske op, inden jeg skal videre til at samle masker her op langs venstre knapstolpe. Nu skal jeg samle masker op her langs venstre knapstolpe, og jeg skal samle en maske op per en maske i højden. Og her finder jeg igen lige strikkeprøven frem for at vise det. Så hvis det her var min knapstolpe, der lå her langs, så skal jeg sørge for at samle op i hvert V hele vejen op. Så jeg samler op i hvert V, så jeg samler op her, her, og her, og her, og her, og her, og her. Altså ved hvert V samler jeg en maske op. Det svarer til en maske hver af de her V'er. Så det gør jeg her langs venstre side. Når jeg samler maskerne op her langs venstre knapstolpe, så skal jeg samle en maske op per en maske i højden, som jeg lige viste lige før. Det vil altså sige, at jeg går ind i hvert V hele vejen op her langs kanten af venstre knapstolpe. Så kan man se, at de her dutter kommer til at ligge herude. Dutterne fra kantmaskerne kommer til at ligge lige herude ved siden af der, hvor du samler maskerne op. Når jeg har samlet masker op hele vejen langs her, og jeg når herop til, hvor jeg har foldet min hals dobbelt, så skal jeg altså lige være opmærksom på, at jeg får taget min strikkepind igennem begge lag, for vi har jo syet dem sammen. Og det kan godt være lidt ekstra svært, men du skal altså bare sørge for at give dig god tid til lige at få samlet op og tage strikkepinden hele vejen igennem begge lag og trække garnet med tilbage igennem. Nu skal du vælge, hvor mange knapper du vil have på din knapstolpe, som kommer til at være her. Så prøv at lægge dine knapper langs her og fornem, hvor mange knapper du ønsker at have. Du kan også lægge dem her, for lige at fornemme det lidt bedre. Og vurdere, hvor du synes det er pænt, at knapperne skal sidde. Når du har besluttet dig for et antal og hvor de skal sidde, så skal du tage nogle maskemarkører i brug, og så skal du sætte maskemarkøren ud for bunden af din knap. Og du sætter den i bunden af knappen, fordi at når du skal lave knaphuller senere, så starter man med at lave knaphullet der, hvor maskemarkøren er, og et stykke op, sådan så knappen kan komme igennem
knaphullet på den anden side. Godt, så nu har jeg besluttet, at mine knapper skal ligge her. Så sørger jeg for at finde bunden af hver knap, og finde ud af, hvor det er på pinden her. Altså den pind med alle maskerne, som vi har samlet op. Og det er her. Så jeg sætter min maskemarkør fast på pinden her. Og det gør jeg hele vejen op. At jeg finder bunden af hver knap. Og jeg finder en maskemarkør frem. Og placerer min maskemarkør på pinden sådan her. Når jeg har gjort det alle de steder, hvor mine knapper skal være, så kan jeg gå videre til næste step. Godt, jeg skal nu i gang med det her dobbeltstrik. Jeg har sat mine markører, så jeg ved, hvor jeg skal lave knaphuller. Og jeg starter hernede, hvor jeg samlede den første maske op her ved lykkeopslagene på bærestykket. Og jeg tager en ny pind i brug og en ny garnende i brug, og så skal jeg i gang med det her dobbeltstrik. Og ved dobbeltstrik, der strikker man 2 sider på en gang, og det kommer til at se ud som glat strik både her på retsiden og herom på bagsiden af knapstolpen. Og man strikker dobbeltstrik ved skiftvis at strikke en retmaske og løfte en maske af med garnet foran arbejdet. Og her på retsiden på venstre knapstolpe, der starter vi med at strikke en maske ret, og så tager vi den næste maske løst af med garnet foran arbejdet, så strikker vi den næste maske ret, og tager den næste maske løst af med garnet foran arbejdet. På den anden side, der starter vi med at tage en maske løst af og strikke en maske ret, så vi på den måde får strikket de masker ret på den anden side, som vi ikke strikkede på retsiden her. Og jeg starter med at strikke en maske ret her med den nye garnende. Så jeg strikker den første maske ret ved at gå almindelig ret ind i masken og trække garnet af pinden. Og så strammer jeg lige en lille smule med garnet her. Og nu skal jeg gå ind i den næste maske ved at gå ind fra venstre side med garnet foran arbejdet, så jeg sørger for at lægge garnet her foran på min højre strikkepind og gå fra venstre side ind i masken og trække den af uden at strikke den. Og så lader jeg garnet glide om igen sådan her. Så strikker jeg den næste maske ret, trækker garnet af pinden, sørger for at lægge garnet foran her på arbejdet, og så tager jeg en maske løst af sådan her uden at strikke den, og lægger garnet glide om igen. Jeg strikker en maske ret, tager garnet af pinden, sørger for at lægge garnet foran på min højre pind og gå fra venstre ind i den næste maske og trække den af uden at strikke den, og lade garnet glide om bagved. Sådan fortsætter jeg indtil jeg har gjort det antal gange, der står i opskriften, og til sidst skal vi så lave en indtagning. Jeg har nu strikket 13 masker således, det vil sige, at jeg har strikket 7 masker ret og taget 6 masker løst af, og jeg tager nu den sidste maske løst af med garnet foran arbejdet uden at strikke den. Så jeg nu har 14 masker her på min højre pind, og nu skal jeg så lave en drejet ret indtagning, hvor jeg strikker den her 15. maske drejet ret sammen med den første maske her på venstre knapstolpe. Og det gør jeg ved at gå ind i masken herom bagved. Så jeg går altså ikke forfra, men jeg går om bagved her og går ind i masken. Og så går jeg også ind i den næste maske, snor garnet om pinden og trækker garnet med tilbage igennem begge masker.
Den driller lige lidt, så jeg tager garnet igennem begge masker og trækker garnet med tilbage igennem begge masker og løfter garnet af pinden. Sådan der. Nu vender jeg simpelthen arbejdet, så jeg skal strikke den anden side af dobbeltstrikken. Så nu er jeg på vrangsiden af dobbeltstrikken her, og mit garn ligger her. Og jeg tager den første maske løst af med garnet foran arbejdet, sådan her. Og så sørger jeg for at tage garnet her om på den anden side igen, hvor jeg så strikker en maske ret, som var den maske jeg på sidste pind tog løst af. Den strikker jeg ret. Nu skal jeg tage den næste maske løst af med garnet foran arbejdet, så jeg tager garnet foran arbejdet på højre pind, går ind i masken, trækker masken af pinden uden at strikke den, læg garnet glide om igen. Og sådan fortsætter jeg her. Og jeg tager den sidste maske vrangløst af, og så strammer jeg lige lidt til i den maske, som jeg havde slået op til at starte med, så jeg lige får strammet arbejdet lidt, og så vender jeg arbejdet igen. Så er jeg her på retsiden igen af min knapstolpe, og jeg har strikket en retpind, og jeg har strikket en vrangpind. Og nu har jeg maskerne til knapstolpen her, de ligger her på den ene pind, og så har jeg de masker, jeg samlet op i højden her på venstre side af det, der skal blive til min knapstolpe. De ligger herover. Så nu ved jeg hver gang, at når jeg når til den sidste maske her, så skal jeg strikke den sammen med den første maske her på den anden pind. Men jeg gentager altså det hele igen, og jeg sørger lige for her i starten lige at stramme en lille smule til her ved den første maske, så det også bliver flot der. Og så sørger jeg for at gå i gang med at strikke med den rigtige tråd. Godt. Og her på retsiden, så skal jeg altså strikke den første maske ret. Og den næste maske, som er dem, der sådan har den her lille dug foran, den skal tages løst af med garnet foran arbejdet. Så jeg tager garnet foran på min højre pind og tager masken løst af uden at strikke den og lægger garnet glide om. Og sådan fortsætter jeg altså. Og den sidste maske her på pinden, den strikker jeg ret sammen med masken herover på. Og det gør jeg ved lige at sætte den her maske, den sidste maske her, over på den anden pind. Og det gør jeg bare lige ved at sætte den anden strikkepind ind i masken. Træk den her strikkepind ud. Og så strikker jeg de her to masker drejet ret sammen, så jeg går om bagved. Og tager min strikkepind igennem begge masker. Og tager garnet igennem begge masker. Sådan der. Og så vender jeg arbejdet igen og strikker på vrangsiden her. Strikker jeg fortsætter jeg med at strikke dobbeltstrik ved at tage den første maske vrangløst af. Jeg er nu nået til, at jeg skal lave et knaphul, og det kan jeg se ved, at jeg er nået til maskemarkøren her, som jeg nu fjerner. Den sidste pind, den var fra vrangsiden, og jeg skal nu strikke fra retsiden. Du
kan se, at jeg allerede har lavet et knaphul her for at illustrere, hvordan det kommer til at se ud. Det ser sådan her ud, og det bliver super flot. Du laver knaphullet ved at starte på retsiden, hvor du skal strikke 7 masker. Og du starter fra retsiden med at strikke en maske ret, ligesom du tidligere har gjort. Tag en maske løst af med garnet foran arbejdet, og så gentager du indtil du har strikket 7 masker. Sådan der. Og nu skal jeg så vende arbejdet, fordi jeg skal lige nu kun strikke frem og tilbage på de her 7 masker. Så jeg lader de andre masker her hvile, mens jeg strikker frem og tilbage på de her 7 masker. Nu er jeg på vrangsiden her, hvor jeg skal tage den første maske løst af med garnet foran arbejdet, og så tager jeg garnet om bagved her, så jeg kan strikke videre. Og så fortsætter jeg ellers som hidtil med at skiftevis tage en maske løst af med garnet foran arbejdet og strikke en maske ret. Og den sidste maske tages løst af, og så vender vi arbejdet igen. Og sådan fortsætter jeg altså med at strikke frem og tilbage på den her højre side af knaphullet, indtil jeg har strikket 5 pinde her fra retsiden, det her det er min anden pind, og 4 pinde fra vrangsiden. Jeg har nu strikket frem og tilbage på de første 7 masker 4 gange fra retsiden og 4 gange fra vrangsiden. Så nu strikker jeg lige en pind mere fra retsiden, ligesom der står i opskriften. Og så sørger jeg for at klippe garnet her i en længde, så jeg senere kan hæfte. Så jeg klipper garnet der. Og nu skal jeg i gang med at strikke den anden side af knapstolpen. Mit arbejde ser nu sådan her ud, og jeg skal strikke den anden side af knaphullet ved at sætte nyt garn til. Og her starter jeg med at tage en maske løst af med garnet foran arbejdet. Sådan der. Og jeg holder lige lidt i garnhinden her i starten. Holder lige fat. Så strikker jeg en maske ret. Tager en maske løst af og fortsætter, som jeg har gjort hidtil. Når jeg har en maske tilbage på pinden, så skal den strikkes ret sammen med maskerne her på, som du samlede op her langs venstre knapstolpe. Og det gør du ligesom tidligere ved at sætte den her maske hen på den anden pind. Og så skal du strikke en drejet indtænding, ligesom du tidligere har gjort, for at strikke knapstolpen sammen med de opsamlede masker. Sådan der. Så vender du arbejdet. Og så tager du en maske løst af med garnet foran arbejdet, og tager det her garn om bagved, så du kan strikke den næste retmaske. Nu sætter du arbejdet igen. Og her tager du så den
første maske løst af med garnet foran arbejdet. Sådan der. Og det her gentager du igen 4,5 gange, så du har strikket 5 pinde fra retsiden og 4 pinde fra vrangsiden. Jeg er nu på vrangsiden, og jeg har strikket 5 pinde fra retsiden og 4 pinde fra vrangsiden. Nu skal jeg strikke en pind fra vrangsiden over alle 15 masker, så arbejdet bliver samlet igen. Og det gør jeg ved først at tage en maske vrangløst af, strikke en maske ret, og ellers følge dobbelt strik mønstret som hidtil. Når du har strikket de første 8 masker, så samler du arbejdet ved at strikke videre i dobbeltstrik over den anden del af knapstolpen. Sådan der. Så vender du arbejdet igen, og nu er du på retsiden af dit arbejde, og arbejdet ser nu sådan her ud. Nu strikker du bare frem og tilbage i dobbeltstrik, indtil du rammer maskemarkøren igen. Jeg har nu strikket hele knapstolpen, og jeg har strikket den sidste pind fra vrangsiden, og jeg har nu kun 15 masker tilbage på pinden, fordi jeg har strikket alle maskerne, der var samlet op her langs. Og nu skal jeg lukke af med Rugs aflukning, og det gør jeg ved at hæfte tråden i en uldnål her. Og så gør jeg som tidligere, hvor jeg tager uldnålen igennem 3 masker, trækker garnet igennem, lad den første maske glide af pinden, tager uldnålen igennem 3 masker igen, lad den første maske glide af pinden, tage uldnålen igennem 3 masker, og lad den første maske glide af pinden. Sådan fortsætter jeg hele vejen hen. Jeg skal nu have hæftet de her tråde, der kommer heromme på bagsiden. Og det gør jeg ved at tage en uldnål i brug og sætte tråden ind i uldnålen. Sådan der. Og så sørger jeg for at lige trække lidt i tråden. Og så går jeg igennem her i det her dobbeltlag strik. Så du kan se, det er inde i midten her. Så går jeg ud på den anden side her. Sådan der. Og så hæfter jeg bare her langs en ret maske her. Og trækker tråden igennem. Sådan der. Og så klipper jeg bare den her tråd, og det gør jeg ved alle trådene. Jeg skal nu strikke den højre knapstolpe, og der skal jeg samle masker op her langs. En maske per en maske i højden. Så ligesom jeg gjorde herover, men forskellen er, at jeg skal starte med at samle masker op heroppe i toppen, og så skal jeg bevæge mig ned her langs
Og så skal jeg samle masker op her på indersiden her. Det kommer der en video af. Så først samler vi op her hele vejen langs. Og så laver jeg en video af, hvordan vi gør det her om. Mit arbejde ser nu sådan her ud, og jeg har fået samlet masker op hele vejen heropfra og herned. Nu skal jeg samle masker op på bagsiden af den venstre knapstolpe, altså her nede langs lykkeopslagene på bagsiden. Så jeg vender arbejdet om her på vrangsiden, og det er altså her langs, jeg skal samle maskerne op. Det dur dog ikke, at jeg samler masker op helt deromme, fordi så vil de blive synlige på retsiden, når du har trøjen på. Så det jeg i stedet gør, det er, at jeg samler maskerne op i den første række her af dobbeltstrik her på den anden side. Så jeg går ind i det ene ben af den første retmaske her, går om og griber fat i garnet og trækker garnet med tilbage igennem, som jeg gør, når jeg normalt samler masker op. Og nu skal jeg så, efter jeg har samlet en maske op, så skal jeg lave et lykkeopslag, ligesom jeg også gjorde på den anden side. Så skal jeg gå videre til næste retmaske, den nederste af dem, hvor jeg også samler en maske op. Sådan der, og så slår jeg et lykkeopslag mere op. Så går jeg igen ned her til den nederste retmaske her. Prøver at fange den. Og griber fat i garnet. Trækker garnet med ud. Så laver jeg et lykkeopslag. Sådan der. Og sådan fortsætter jeg hele vejen hen. Godt. Mit arbejde ser nu sådan ud, at jeg har samlet masker op hele vejen langs højre side her. Så har jeg samlet masker op her på bagsiden af min venstre knapstolpe. Og jeg skal nu til at strikke en vrangpind. Derfor så skal jeg vende hele arbejdet. Så jeg vender altså hele trøjen, sådan så det er, at bunden af trøjen nu ligger væk fra mig. Og toppen af trøjen, halsen heroppe og knapstolpen ligger tættest på mig nu. Og nu skal jeg i gang med at strikke dobbeltstrik igen. Jeg starter med en pind fra vrangsiden, og jeg starter med at strikke en maske ret. Så jeg går ret ind i den første maske. Så tager jeg den næste maske løst af med tråden foran arbejdet herover. Læg garnet glide om bagved igen. Strik den næste maske ret. Tag garnet foran på pinden. Gå ind i masken fra højre mod venstre. Træk masken af. Træk garnet om bagved. Præcis ligesom du tidligere har gjort, når du har strikket dobbeltstrik. Sådan fortsætter du hele vejen hen, indtil til sidst, hvor du skal lave en vrang indtagning. Godt, jeg har strikket 14 masker dobbeltstrik her. Det er min første vrangpind, og jeg skal nu lave en vrang indtagning, fordi den sidste maske, altså den 15. maske, skal strikkes sammen med de opsamlede masker på højre side af knapstolpen. Og jeg laver en vrang indtagning ved at lægge garnet foran min højre strikkepind, og så går jeg med min højre strikkepind fra højre mod venstre ind i 2 masker, og så laver jeg en almindelig vrangmaske. Sådan der. Så nu har jeg lavet en vrang indtagning. Så vender jeg arbejdet sådan der, og jeg er nu på
retsiden, hvor jeg starter med at tage den første maske løst af med garnet foran arbejdet, og så strikker jeg den næste maske ret. Så strikker jeg altså dobbeltstrik videre, og her på den højre knapstolpe, der skal jeg ikke lave knaphuller, så jeg skal bare strikke dobbeltstrik hele vejen op, mens jeg integrerer de opsamlede masker til højre stolpe i selve knapstolpen. Nu er jeg tilbage på vrangsiden her, og jeg strikker en maske ret og fortsætter med at strikke dobbeltstrik. Jeg vil lige vise en gang til, hvordan jeg laver indtagningen. Den laver jeg ved at gå vrang ind i begge masker og lave en indtagning ved at strikke dem begge to vrang sammen. Når du strikker sådan, så kommer højre stolpe til at blive lige så fin som den venstre. Og til sidst så tilføjer du knapper her i den højre stolpe over for dine knaphuller, og når du har strikket den højre knapstolpe hele vejen op, så lukker du af med Ruchs aflukning, ligesom du gjorde heroppe, og ligesom som du har gjort i bunden af sweateren. Det er der også en video til i opskriften.